Det er Daniel, som skal hente sin bold. Og den er bare oversvømmet af den der båd, mand. Men han har da efterladt nogle af sine ting. Og den der båd, den er bare helt oversvømmet. Så skynd dig dog for fuck, mand. Jeg vil have mit bold. Dale, du blubber i lige om lidt. Jeg fik min bold. Hvad sker der for dig, Daniel? Jeg vil have min bold. Sådan en lorteplastikbold for 25 kroner, mand. Lorteplastikbold for 25 kroner. Klar det. Hvis jeg ikke falder i her med. Åh, uden at falde i, eller noget, så falder jeg. Fuck, hvor Du klarede det. okay, jeg skal lige helt ind. Inden jeg slutter. Du klarede det faktisk. Slut. Lortebold. Pas på, den ikke svupper i igen, mand. Nu gør vi lige sådan der. Nej, min fodboldsko. Nej! Fuck! Shit. Fuck det. Småner. Mobil. Ej, jeg har fået en besked. Ej, jeg har fået en besked. Det var så slut. Hej. Hej, nu har vi købt brødre. Se. Og se, weapon. Det skal være kraftigt, mand. Du skal ikke falde. Nu var du dårlig, mand. Okay, men nu er vi på vej over til det der noget. Og vi skal drikke os fulde. Og der har I på. Her, hold. Der har I på. Her. Du skal holde. Hvorfor skal jeg holde? Du er god til at filme. Hallo. Skal vi lige se de bedste tips? Jeg kan ikke se en skid. Sour cream. Det er fandme Pringles. Pringles, eller hvad fanden jeg Der siger. står Pringles. Det er det samme. Nå. Så er det bedste. Der var skygger. I kan vel nok se, at den er højere end mig. Jep, det er. Nu er han ikke. Undskyld. Bor I her? Nej. Nej. Jeg ved ikke, om der ligger pizzeria her. Nej, vi prøver så at lede efter sådan, hvor man kan købe kebab eller et eller andet. Og der er ikke noget den vej. Jeg Der er en tror, hvis kiosk derovre, ja, men og der er der ikke er andet. sikkert noget længere nede eller sådan noget. Okay, vi prøver. Der er i hvert fald ikke noget den vej, så ved I det. Nej, men det ved vi godt. Okay. Ja. Lige sådan nogle mænd, der lige skulle spørge, om man kunne købe noget pizza. Tag god til at hjælpe. Du ser professionel, ikke? Ikke? Og så lige have noget energi, inden vi bliver fulde. Jep. Prøv at se, jeg er meget højere end du. Og ja, men nu står jeg heller ikke ved siden af dig. Sådan der, nu gør Du du. er meget højere end mig. Prøv at se, hvor lille Lund han er, mand, i forhold til mig, ikke? Jeg er bare ordentligt grænte. Bare sådan står kæmpe, heller mand. ikke helt ved siden Bare af dig. dys, mand, lige i hovedet. Nu dør han bare. Mand, lige skridtet. Bare gør sådan af. Bare dys. Jeg rammer ikke, mand. Dys. Dys. Au, lad være. Fuck, jeg er syg. Dys. Au, lad nu være. Dys. Au.
Jeg er syg. Jeg er klar over, hvor meget vi stener lige nu. Skal vi gå til skide? Du. Det der var vi Den bedste film, hvor der er. ikke skyde, mand. Det er det ikke rigtigt? Det er Helsing? Jo, det er det. Så hold jeg efter. Jeg træber min buks. Nej, Tæpper min. bare min jakke. Kan du ikke lige holde den her igen? Ja, det var så godt nok telefonen, jeg mente, men altså. Nå, jeg tror, jeg må få den her. Tag lige telefonen. Ind i munden med dig. Her. 2 sekunder. Den tager man selv. Den er lige det. Jeg har stadigvæk selv. Sur Ravs, du skal ikke have dine chips. Siger du noget, mand? Jeg skal ikke sige noget om min mor. Nu tager jeg lige ind i munden. Så kan jeg sgu da ikke drikke. Lad mig tage den, mand. Jeg har syg til det her filming. Er det rigtigt, at jeg er den bedste? Nej. Skriv i kommentaren, hvem der er bedst til at filme. Det er mig, ikke? Så. Men se, der er blåhus. Det her, det bliver også i engelsk version, så englænder kan se, hvor meget danskere og stener. Nej, jeg gider ikke sådan noget engelsk lort. Jeg kan ikke snakke engelsk. Vi oversætter det bare på et eller andet program. Kan man det? Det kan man godt. Nice. Og så skal vi have det på kinesisk. Og hundesprog, Hvad tror du, de gør med... Eller nej, jeg ved ikke, hvad vi gør. Hvad tror du, de gør med Disney Channel og alt det der, man? De har programmer til at oversætte det. Ja, det er sikkert nok noget, der koster penge, skal du se. Sikkert. Jeg er syg til det her filming noget her, ikke? Shangobe. Konnichiwa. Min slotkat havde sin egen skygge. Hvor var det gusten? Alle sammen, vi kan godt have den her Red Bull. Nej, det får I ikke. Jeg skal nok putte den ned i min taske. Souvenir. Med souvenir. Er vi på vej over til det der nu? Vi filmer måske også, når vi skal ud og ryge. Altså, jeg er faktisk rimelig rygetrængt. Jamen, så kommer en. Jeg skal lige drikke Red Bull. Færdig. Red Bull! Færdig. Chokolade. Med dig. Høj, hvad fanden laver du, mand? Skal I få bøs her på gaden? Ham den tror lige, han er smart. Der slåskamp. Der gik han, Ligger han ned? Der gik han lige ind til sin fætter. Så skal vi væk, mand. Nå, men der kommer lige en hurtig afbrydelse. Vi er tilbage om lidt. Farvel. Så er vi tilbage. Der var lige hold nu kæft. Nej, jeg gider ikke. Man kan godt sådan her, ikke? Nej, ellers så kan det Hold din kæft. Så færdig med Red Bull. Stop den. Hold nu kæft, jeg vil selv gå væk. Jeg er syg med mine fingre kommer ind over linsen, tror jeg nok. Ja. Hvor er jeg usel. Stop den. Vi stopper den helt. Nej, hvor er du usel. Ej, hvor er du